Barnet det ligger inde i din livmor omgivet af fostervand og yderst fosterhinder. Nogle gange så starter fødslen med, at der går hul på fosterhinderne, så vandet kommer ud. Det kan både komme ud i en stor skylle, men det kan også godt komme sivende ganske langsomt. Hvis det kommer sivende ganske langsomt, jamen, så kan man godt være i tvivl om, det er vandet, der er gået. I nogle tilfælde så kan det være urin, det kan være vandlig udflåd, og det kan også godt være den her tyndflydende slimprop. Hvis du er i tvivl, og du ellers er til termin, det vil sige efter 37 fulde uger, og barnets hoved vender nedad, jamen så prøv at tage et bind på en times tid, og se om der ligesom kommer lidt tyngde i bindet. Hvis der efter den her times tid er noget tyngde i bindet, og det føles vådt, jamen så er der formentlig tale om, at vandet det er gået. Og så skal du ringe ind til dit fødested. Fostervand det er normalt en klar væske, men den kan også godt være sådan en anelse lyserød, fordi at det bliver blandet med noget af tarmblødningen, der er i forbindelse med vejarbejdet. I nogle tilfælde så er fostervandet grønt, og det er fordi, at barnet har haft afføring i fostervandet. Når et barn har afføring i fostervandet, så kan det godt være et tegn på, at barnet er stresset i en eller anden grad. Og så hvis fostervandet er grønt, så skal du ringe ind til dit fødested, og så vil du blive inviteret ind. Og så vil I lægge en plan sammen med jordmoren for det videre forløb. Nogle gange så går fostervandet først i løbet af fødslen, og så vil fødslen starte med veer i stedet for.